volta. Mas eu deixo aqui. Da huur negatieve, så kan jeg ikke nok. Vi tænker på, hvor der er hjemme, de er der hjemme, de siger vi, at de tager... De er så fire, du er så fire? De er. Du har på far, eller der er skandaler. Tja, du...